Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite-serie her. Jeg har lavet et par små ting siden sidste gang. Lad os se, den er blevet kogt, så kan vi putte den ind i, så kan vi få den dye. Jeg forsøger at skaffe de der forskellige dyes der. Og så er jeg ved at farve nogle får derhen, så vi kan få de forskellige dyes og wool og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge dem til, men det er bare ret at gøre. Så har jeg været deroppe igen og fjernet alle de der trapdoors, fordi de gør ikke rigtig nogen forskel, udover at de forhindrer zombier i at spawne. Og så forhindrer det også, så det ud for mig i hvert fald, de højere mob skeletterne i at bevæge sig ret godt. Jeg ved ikke, om de stødt mod loftet, eller hvad der skete, siden de kan spawne derop, men jeg synes, spawn rate herinde er blevet bedre, efter jeg har fjernet de der trapdoors igen. Så ja, det var et eksperiment. Det gik ikke, som det skulle, men sådan går det jo nogle gange. Så er der en, der skrev i kommentar til mig, at der er jo ekstra utilities med her. Ekstra utilities 2, og der er nogle forskellige ting, vi kan lave. Vi kan lave en trash can, som ikke er svært at lave. Og så kan vi lave vi kan lave sådan nogle transfer pipe og transfer notes og sådan noget. Og vi kan lave filter, så det tænker jeg egentlig, jeg ville gøre. Så hvis vi tager noget støvn, det der, det der, og så skal vi have herovre, så skal vi have redstone. Red, sådan. Og så skal vi have de der pipes, der skal vi have glas. Der, hvad skal vi ellers bruge? Så skal vi bruge half slabs. Dem har jeg nogle af herovre, mener jeg, til at lave på et tidspunkt. Yes. Sådan. Og så lad os se, om vi kan starte med at lave nogle af dem her. 64, det er nok rigeligt til at starte med. Så skal vi lave transfer note items. Så skal vi have nogle chests. Fordi så kan vi nemlig gøre nogle spændende ting her. Samle alt det der. Jeg tror, jeg samler alt det der igen. Transfer note items. Har de nogen værdi? Ja, de har EMC-værdi, og det har dem der også. Super. Så vi kan bare putte dem ind i systemet, og så lære den det godt nok. Så skal vi nemlig også lave ekstra filter. Så skal vi lave sådan et filter her. Items. Pins, pinnestring og redstone. Okay, stick. Der. Og wow, nej, hvad hedder det? String. Der. Så kan vi lave nogle af de her filtre nemlig. Sådan. Okay. Og det filtrene de gør, det er, at vi laver lige to, så vi kan lære... Hold nu op. Så vi kan lære dem en af de her ting. Ind med dig, ind med dig, og ind med dig. Sådan. Så kan vi nemlig lære... vi kan gøre sådan, så det her det bliver sorteret fra. Forud, hvis ikke lige er noget at sige det. Jeg har fjernet min portal her, og den portal, jeg lavede derovre, fordi de står larmede. Jeg blev træt af at høre på dem, så jeg satte dem herned. Så vi har Aether-portalen der, og Nether-portalen her, og her har jeg så sat min Deep Dark. Fordi jeg prøvede at flytte den til forskellige steder i gulvet, men hver gang jeg kom tilbage fra Deep Dark, så ryder man igennem gulvet. Så jeg har hævet den to blokke op, og når jeg så kommer tilbage, så står jeg her på den her blok. Så det er bedre, så dør man ikke hver gang, man kommer tilbage. Og det er godt. Og så ser det ud, som om jeg har fået en ny Deep Dark, fordi jeg har flyttet portalen fra herover til dernede. Jeg ved det. Det må vi kigge på senere. Okay. Så det vi skal gøre, det er, at vi kan tage ud fra den her, kan vi lave den der skraldespand. Jeg tror ikke, vi fik lavet den der trashcan der. Prøv lige vent. Hvad samler jeg nu op? Nå. Trashcan. Trash. Den her. Okay. Fik jeg lavet den? Det kan jeg ikke huske. Ja, så laver vi den nu i hvert fald. Sådan. Og den har også en værdi. Fint. Så smider vi også bare en af dem derinde i, og så har den lært den. Så kan vi nok... hvad skal vi gøre det her? Vi kan tage tingene ud her fra bagsiden. Og... så kan vi stille en trashcan. Vi kan bare prøve at stille den lige her for nu. Sådan. Og så kan vi så tage ud herfra og putte over den her trashcan. Men vi skal først lave et filter. Og det filter skal vi højreklik. Så vil vi sige whiteliste buer, som jeg samlede op. Og så kan vi sige ignore... ignore metadata, ignore all dictionary og ignore NBT. Så tager den ligegyldigt hvor mange, om den er enchanted eller ej, eller om den er damaged eller ej, så burde den ignore den. Okay, så kan vi tage en de her transfer dem så her, og så kan vi putte filteret ind i, sådan, og så burde vi kunne putte en af dem her på her der, og så burde alle buerne forsvinde. Yes. Okay. Bare på, okay, den er fyldt der. Men de burde forsvinde nu, og det gør de også. Det er super.
Fordi nu tager den ud her ved hjælp af det her filter, og så putter den det i, så putter den i trashcan. Så kan vi så putte nogle af de andre ting i, vi heller ikke gider have. Vi gider ikke have dem her. Guldarmer vil vi gerne have, det er faktisk rimelig meget værd. De her glasflasker, er de noget værd? En. Nej, dem smider vi også bare væk. Resten af det her burde vel egentlig være okay. Så når der kommer læderarmer, så kan vi også tage det væk. For at ændre filter, så skal jeg nok ændre, tage den der væk. Fordi ellers så tager den bare alting ud, imens jeg ændrer filteret. Så vi tager den der derop. Og hvad var det mere? Det var de her glasflasker der. Sådan. Så burde de også bare ryge ud. Desværre så ryger det hele af, når man gør det her. Så på med den der. I med filteret. Se, nu tager den, forsøger den nemlig at tage knogler ud. Og det skal den jo ikke, fordi de skal ikke derinde i. Og så skal vi have den der tilbage. Der. Og så ryger jeg tingene i trashcan. Lad os se om... Hvis jeg putter den her ind i... Der, så putter den forsvinden. Yes. Og den der. Og en bue. Glimrende. Så burde der ikke være så mange ting, der ender inde i systemet. Det var rigtig godt lige at få fikset. Og tusind tak til dig, der kom med det forslag. Jeg vidste godt, at der var de her ting fra Extra Utilities. Men jeg havde glemt... Jeg kunne ikke finde ud af, hvordan jeg skulle flytte ting fra et sted til et andet. Så i stedet for de der hoppers, kunne vi sådan set også bare bruge de her transfer pipes her. Og jeg mener, der er en måde at speede tingene op på. Der er nogle upgrades herinde. Upgrade, ja, se der her. Der er nogle speed upgrades, så kan man flytte dem. Så skal vi lave sådan noget her. Så skal vi i gang med noget resonator og sådan noget. Det kommer vi til senere. Men jeg vil bare lige fikse det her og vise jer det. Så er jeg tilbage lidt. Okay, det næste, jeg godt kunne tænke mig at lave, det er den her angel ring, der gør, at vi kan flyve. Det er den her, vi skal lave ring of the arcana. Og så skal vi have lavet de her resonating redstone crystals, som vi laver i et assembly table, som var... Hvad var det, der stod, det var? Jern og en half slab ud af glas. Så vi skal have noget glas. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge. Og iron. Der. Og se, jeg tror ikke... Kan vi ikke bare gøre sådan der? Jo. Jeg har aldrig lavet den her før, så jeg har ingen anelse om, hvad den gør. Assembly table, den har en EMC-værdi. Okay, hvordan bruger man den? Laser assembly table. Hvad var det, den var fra? Kan jeg samle den op igen? Den var fra... What? Prøv lige at vente. Laser assembly table. Refraction. Sådan her. Snabla refraction. Okay, jeg går ud fra, at der er nogle lasers, vi skal lave. Det kan godt være, at jeg skulle sætte mig ind i det. Fordi jeg ved ikke, hvad mere jeg skal få fat i dem her. Resonating redstone crystal. Jeg mener, du kan få dem, hvis du miner redstone ude i verden. Så det kan være, at vi skal tage i deep dark og se, om vi kan skaffe noget redstone. Det ved jeg faktisk ikke. Eller om vi skal gå i gang med det her. Nu, what? Hallo? Er den her stadigvæk? Hvad skete der? Nå, den er der. Okay, sådan. Weird. Det kan godt være, at vi skal tage deep dark og ligge, lede efter det i stedet for. Men der er andre ting, vi skal lave. Den der angel ring. Der er måske nogle andre ting, vi kan lave. Så dem der må vi lige springe over. Så skal vi lave den her ring of arcana. Ring of arcana. Okay, jeg ved ikke, hvad forskellen er. Vi skal lave de her zero ring. Hvad gør der i zero ring? Der skal vi have sne, og det kan vi kun få igennem Botania. Okay, lad os prøve at springe den over for nu. Så er der den her flint and steel og dark matter, det har vi. Vi har også lavet det der Mobius fuel. Og iron band er bare iron med en lava spand i midten. Så det der, det kan vi godt lave. Så er den grønne her, det er mere dark matter. Så skal vi have en eller anden form for blomst, en sapling og dark matter, det har vi også. Og det sidste her, det er fjer og dark matter. Og de alle sammen har iron band i midten. Okay, så... Og det her red matter, det ved vi også, hvordan vi laver. Så vi skal finde ud af at lave sne. Og så skal vi have fundet det der redstone ting. Så jeg laver lige det der ring der. Det er bare en masse crafting. Så er jeg tilbage lige om lidt. Nå. Se, jeg er kommet så langt her. Hvis vi kigger på opskriften, så skal vi bruge den der ring, hvor vi skal i gang med Botania. Fordi det er den eneste måde at få sne på. Så skal vi smide snebold. Hvordan var det, vi fik sne? Jeg fandt ud af det sidste gang. 4 snebold. Der var en eller anden måde at få sne på. Hvordan var det?
Ja, Pure Daisy. Hvis du putter vand ved siden af en Pure Daisy, så bliver den lavet om til en sne, og så kan vi få snebolde. Så den der ring kan vi godt lave. Hov, den her. Fordi det er bare sne og dark matter. Dark matter er dyrt selvfølgelig. Så har jeg lavet de andre tre ringe her, og jeg har lavet tre af de her red matter. I kan se, jeg har lavet så meget af opskriften, jeg kunne herinde. Men jeg er simpelthen løbet tør for EMC. Og det kan være, at jeg lige skal forklare dig. Nogen, der er forvirret over, hvorfor jeg forsøger at skaffe materialer, og jeg grinder, og jeg laver farme og sådan noget. Hvis I kigger herinde i det her bord her, så kan I se hernede, hvor mange EMC-værdi jeg har. Altså, hvor mange EMC-værdi-enheder jeg har. Og når jeg tager de her ting ud og putter dem ind i her, så får jeg mere EMC. Og når jeg så tager et eller andet ud, så mister jeg her. Så nu kan jeg først ikke tage sådan en her mere ud, fordi jeg har ikke råd til den. Og det er derfor, jeg crafter ting. Det er derfor, jeg forsøger at få flere. Eller det er derfor, jeg forsøger at harvest efter tingene. Jeg har fundet ud af, hvis vi gør det her, og man er lidt hurtig, så behøver man faktisk ikke ødelægge det der. Sådan. Okay, væk med dig. Og det her, det går meget bedre. Den tager stort set kun det, den skal nu. Så jeg kan ikke komme ret meget videre. Så skal vi i gang med Britannia, og ellers så skal vi tage ind og kigge ind i Deep Dark, og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at gøre. Så hvis vi lige prøver at gå herind, så vil jeg lægge mærke til, at nu er den anderledes end var sidst. Sidst der gravede vi et hul i væggen. Kan I huske det, vi snakkede om, at så kunne vi slås med en Wither herinde. Og det hul i væggen, det er simpelthen væk nu, og jeg ved ikke, hvor det er henne. Så jeg tænker, at vi skal lige grave et hul ud her, og så kan vi prøve at grave ned. Fordi, som jeg sagde sidste gang, så er verden, den er nede. Altså, det vi skal ned til, det er her nedenunder. Så hvis nu graver to ned på den her måde, har jeg nogle... Lad os lige få sat en af dem her op. Eller måske, vi skal nok bruge to af dem, faktisk. Så hvis vi nu stiller en her et eller andet sted. Dig, gå væk. Der. Så kan vi lige tage nogle ladders. Fordi dem får vi nok brug for nogle stykker af. Og så vi graver ned her, så kan vi bare gå to bred. Og hvis du står på den blok her i midten, og mens du graver ned af, så falder du ikke ned, selvom du kommer til en hule. Så vi sætter en fakkel der, og så kan vi lave stiger op på den her side. Sådan. Og så kan vi sådan set komme op og ned. Og egentlig så vil jeg gerne have ventet til at kunne flyve med at gøre det her. Men vi har simpelthen ikke råd til at kunne lave den der flyvering endnu. Så det bliver jeg nødt til at vente med. Så vi lige grave ned, til vi kommer til fri luft her. Og så må vi se, hvordan vi kommer videre. Okay, så er vi ved at være nede nu. Vi er stadigvæk langt over gulvet af Deep Dark. Så vi er sådan set bare kommet ned til loftet, hvis man kan sige det sådan. Jeg skal lige være lidt forsigtig her, hvis jeg kigger. Der er langt derned, som I kan se. Kan vi nå? Vi kan ikke nå nogen af de der... stalagmites eller stalaktites eller hvad det nu hedder. Jeg kan aldrig huske, hvad der er op og ned og sådan noget på de der. Okay, vi kan stadigvæk komme ned af her. Jeg tænker faktisk, om jeg skulle gå tilbage og lave nogle sådan nogle night vision potions. Jeg slog lige op, hvad der skal bruges til dem. Og jeg tror, jeg har det. Hvorfor vil du ikke holde op med det? Sådan. Kan vi... Det kan også være, at vi er inde i en søjle. Jeg tror, vi er inde i en søjle. Det ville være cool, hvis vi kunne grave os hele vejen ned i søjlen. Det tror jeg lige for simpelthen ikke kan gøre. Fordi jeg troede, jeg ville komme ud sådan ligesom deroppe. Og det plejer jeg at gøre, når jeg graver ned. Så kommer man ud sådan op i loftet, og så falder man hele vejen ned. Og derfor er det godt at kunne flyve. Men vi kan ikke se noget herinde endnu. Jeg vil lige se, jeg tror, jeg er inde i en søjle her. Hvis jeg er det, så kan vi bare grave hele vejen ned. Det er jo fantastisk. Okay, det lader til, at vi er nede nu. Nej, den der tilbage. Der burde være en hel masse monster hernede. Det der er specielt farligt ved Deep Dark, det er at hvis du er ude i mørket, hvis jeg går herud, hvor der ikke er noget lys, så begynder jeg at tage skade. Sådan ligesom hvis et monster slår på mig. Så der skal altid være lyst op der hvor du er, så, og det er rigtig rigtig vigtigt. Så vi lige lyser lidt op. Men nu kommer monsterne. Okay. Kan vi ikke lave en eller anden måde her? Okay. Jeg vil godt lige have, at jeg ikke falder ned af det hul der. Og så er vi måske... Au! Nej, hjælp! Oh, shoot! Der var tilsyneladende en creeper. Okay. Jeg har ikke min mad på min hotbar. Det var fantastisk. Tak. Tak, fordi du sprang alting i luften. Vi kunne sådan set bare...
Kunne sådan set bare lukke af derud til, fordi I kan se, der er huler dernede. Så hvis nu gør sådan her for nu, sådan der, og så prøver bare at fortsætte nedad. Måske gå to til siden, så vi ved, at det her, det er den højde, vi skal være ved. Fordi der burde være ting hernede. Ja. Hvordan gør vi det her? Hvis nu hopper ned her, og så vi laver en stolpe her, og sætter stiger på den, så kan vi i hvert fald komme op fra det her hul her. Og så kan vi se, hvad der er hernede. Fordi der er også, der er caves hernede, ligesom der vil være normalt i oververden. Hvad er det her? Det var kover. Kan jeg så smelte det? Jeg kan tæve det med en hammer, eller jeg kan smelte det. Jeg kan crush det, så får jeg dobbelt. Hvad er kover værd? Kover er ingenting værd. Jo, 128. Okay, det var bare, om jeg skulle få dobbelt det, eller hvad jeg skulle. Fordi så kunne jeg jo cave og se, om vi kunne komme ned, hvor der er diamanter og emeralds og sådan noget. Hvis jeg kunne finde en god diamant vein, nu har jeg jo Fortune 3, så skal der ikke mange diamanter til, før vi har råd til at lave de der andre ting. Hvad hedder det? De andre ting, dark matter og de der ting, som jeg havde råd til at lave. Okay, der er en kæmpe cave dernede. Okay, men det kan være, at jeg bare skal tulle lidt rundt hernede. Jeg skal lige have fat i nogle flere fakler, men nu har jeg jo dem her med. Så kan vi bare ligge en af dem et eller andet sted. Der. Jeg synes, jeg hørte noget. Det er ligesom at have sit system med alle steder, det her. Det er fantastisk. Så kan vi tage det med igen. Og så se, hvad er jern værd? Det kan også være, at vi skal kigge på og fordoble det på en eller anden måde. Så i jern, der får vi 256, og hvis vi smider det ind i en crusher, så får vi det dobbelte. Og hvad skal crusheren lave? Den er nem nok at lave. Og det er fra... Hvad er crusheren fra? Den er fra Extra Utilities 2 også. Okay, så ekstra... Og der må også være en furnace. Der må være en furnace. Der var crusheren. Er der en furnace... af en eller anden art. Der er en almindelig furnace her, den tog kogebare ting. Furnace generator. Jeg går ud fra, at den genererer strøm, altså RF, som vi kan sætte andre maskiner op. Det vil jeg tro. Og her er kul. Hvad er kul, det er værd? 107, det er ikke ret meget, men... Jeg kan vide, om jeg kan vane mine. Aha! Altså, se, det gør jo tingene lidt nemmere. Jeg kan vane mine ore. Kan jeg vane mine stenene? Det kan jeg ikke. Det er fair. Jeg kan ikke vane mine stenene, men jeg kan vane mine ore. Og det betyder, at jeg kan få fat i nogle materialer rimelig hurtigt. Og jeg får endda XP for det, fordi det er kul. Okay. Jamen, så vil jeg da bare lige tulle lidt rundt hernede og skaffe nogle materialer. Jeg prøver lige at se alle det kul og sager, vi har fået allerede. Og her skal jeg lige markere, så jeg husker, at jeg kan komme op igen. Yes. Jeg tror lige, at jeg tuller lidt rundt hernede. Alt det her cobblestone, det er ligegyldigt. Men jeg kunne sådan set også bare... jeg har min pose of many things. Den her gule pose her. Der kunne jeg bare putte de her ores i efterhånden, som jeg finder dem. Sådan der. Og så når vi kommer op, så kan vi købe dem en penge. De her penge for de her mønter, de er fra en mod. Village. Den her. Village box, hvor du kan få villages, der flytter ind i din by, og så kan du trade med dem og gøre alt muligt. Det kigger vi på et tidspunkt. Jeg synes bare ikke lige, at vi er kommet til det nu. Jeg vil hellere lave nogle af de her andre ting. Der var bare, okay. Yes, og der er clay. Jeg tror ikke, clay er ret meget værd, men pyt med det, så vi kan slukke for det der. Hvad er det derovre? Marble. Har det nogen værdi? Det har 16 værdi. Okay, det her en. Kan jeg vende mig det? Det kan jeg ikke. Jeg kan vende mig det her. Hvad med det der? Det kan jeg også. Hvad har det her værdi? 64? Ja, okay. Nå, jeg miner lidt. Okay, nu er jeg kommet tilbage. Jeg var ikke dernede så længe, fordi jeg tænkte, jeg ville op og se, om vi ikke kunne lave det her. Machine block, dem får vi 4 af, så det er sikkert fint. Og så kan vi lave en furnace generator. Sådan. Kan jeg vide, hvad den gør? Du kan stå der. Hvad gør du? Du skal nok have noget kul, jeg tror. Det har vi fundet en masse af, så det er jo fint nok. Tag noget kul, smid det ind i der. Boop, og hvad laver du så? Så genererer du RF. Glimrende. Så skal vi bruge en crusher.
Er det ikke det? Der skal vi bruge nogle pistons. Har jeg lært den her at lave pistons? Det har jeg ikke. Det må vi lige lære den. Så, oh nej, det var ikke et piston. Der. Det behøver ikke at være en sticky. Så vi laver lige... Vi skulle bruge to, tror jeg nok. Vi kan lige lære den at lave pistons. Nej, det var ikke den. Det er den der. Sådan. Og så skulle vi bruge... det der. Det har vi. En crusher. Okay. Så kan vi stille den der, går ud fra. Der er ikke nogen måde at flytte RF fra et sted til et andet. Jeg har ikke fundet nogen kabler. Altså, der er ikke nogen conduits, der er ikke nogen, nogen måde at flytte strøm fra et sted til et andet. Det ved jeg ikke, hvordan jeg skal gøre. Hvis I ved det i den her pack her, så vil jeg meget gerne have det at vide. Okay, men nu har vi i hvert fald den der crusher der. Okay, og så kan vi smide jern ind i den, og så gør den ting. Så kan vi lave speed upgrades. Det kan godt være, at vi skulle kigge på det. Så skal vi lave sådan en resonator. Resonator, hvordan var det? Det er den der. Der skal vi også bruge det der resonating redstone crystal. Så bliver vi nødt til at gå tilbage til Deep Dark og finde noget af det der. Vi skal også have en redstone, en almindelig furnace, fordi vi skal koge det der igen. Okay, så skal vi have clay brick der. Furnace. Sådan en der. Okay. Den bliver sådan nødt til at stå på den anden side, ellers så får den ikke noget RF jo. Og så kan vi sikkert tage tingene ud af den her og putte ind i her med nogle ledninger af en eller anden art, hvis jeg finder ud af det på et tidspunkt. Okay, den her, den laver strøm, og den koger det der, vi får ud af jern, så får vi iron og guld. Det er jo super. Og den her, så får vi jern, og det jern, det kan vi så sælge herovre. Vi kan også lære den her machine block, sådan. Jeg tror lige, jeg gemmer dem her, fordi dem får vi brug for til resten af det her. Okay, så kan vi lige stille den her, og så kan vi putte det der ind i. Så tror jeg, jeg bliver nødt til at... Hvad har vi den? Det er bøger. Okay. Jeg bliver nødt til at gå tilbage til Deep Dark, og se om jeg kan komme ned til redstone level, og se om jeg kan få noget redstone dernede. Jeg har lavet en lang stige hele vejen ned. Vi skal nok have nogle flere ladders. Jeg har en ting herinde, vi kan bare tage den herinde. Vi skal længere ned med ladders. Fordi jeg lå bare rundt og tjekkede der i det der lige de huler, vi fandt, da vi kom ned for enden af stigen og tømte dem. Og så vil jeg op igen for at se, om vi kan finde ud af det her med at lave det om. Så vi skal lige have nogle ladders. Jeg ved ikke, vi tager bare et par stykker med. Og så skal vi ned. Der er langt ned her. Jeg kunne selvfølgelig sætte en vandkilde op hernede, så jeg kan falde uden at tage skade. Men så smart har jeg ikke lige været endnu. Men jeg tror sådan set bare, at jeg vil grave helt ned, til vi kommer ned til bedrock. Og så... prøv lige vent. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at lukke det her. Det gør jeg. Så vi kan være i fred her i den her lille hule. Er der flere? Er der flere huller? Jeg kan ikke se flere. Og der er lys derovre. Og, ja, okay. Jeg graver bare ned af her. Og så når vi kommer ned, så vil jeg se, om jeg kan finde noget redstone. Så vi rent faktisk kan komme lidt videre. Det ville være fedt, hvis vi kunne få lavet nogle af de der ting. Så skal vi også i gang med Britannia på et tidspunkt. Jeg er ikke så god til det. Jeg har aldrig rigtig brugt det. Men nu må vi se. Der er noget jern. Joink. Her er det første redstone. Jeg er kommet ned til Y11 nu. Jeg ved ikke, om det er det samme herinde, som der er i oververdenen, hvor Y11 er diamantniveau. Hvad fik vi der? Vi fik bare almindelig redstone. Jeg ved, nogle gange så kan man få de der små redstone. De der redstone, vi leder efter. Men jeg ved ikke, om det er nemt. Altså, nogle gange så kan de være svære at skaffe. Okay. Men det var i hvert fald... Vi fandt det første redstone her. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg fandt det. Så det her, det er Y11, I kan se her. Og så tænker jeg, at jeg sådan set bare vil... så vil jeg bare lave nogle miniganger af en eller anden art. Og så tage alt, hvad jeg finder. Jeg har fundet noget. Jeg har også fundet guld her. Og guld er noget af det mest værdifulde i den her modpack, når det kommer ud over diamanter og sådan noget. Der er mere her. Ja, sådan. Okay. Har de nogen værdi? De har ikke nogen værdi. Okay, de har ikke nogen EMC-værdi, mener jeg. Så vi kan ikke duplikere dem. Okay, men vi kan få dem ved at mine redstone, og det er fantastisk.
Ja, jeg tror bare, jeg vil lave sådan nogle af de her gange her, og så se, om jeg kan finde diamanter og emerald. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan få emerald eller noget. Men diamanter, de er 8.000 værd, og det her, det er guld, det er u. Det der, det kan koge, og så får vi... Nej, det er ikke det, jeg vil. Der. Jeg ser, de er 2.000 værd, så 4 guld er det samme som diamant. Det er jo fantastisk. Hov, der var noget... Jeg kan lige så godt tage det her. Det er nemt at tage, når jeg kan vanemine det. Det var... der. Og her er lapis. Er det noget værd? Jeg kan ikke huske, om det er dyrt. Og der er 31.000. 31.000. Hvad er redstone værd? 4.000. Lapis er helt vildt meget værd. Okay, så hold øje med lapis. Fedt, fedt, fedt. Okay. Yes, jeg fandt de første diamanter. Jeg har ikke fundet flere af dem der. Lad os se, hvad vi får her. Hvad fik vi? 6 af dem. Se, de er 50.000 værd. Jeg fandt lige 50.000 EMC. Bare lige ved at samle de der få diamanter op. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg vil skulle bruge til... Ja, det er alt det der. Vi skal lave en resonator. Der skal vi bruge den der og block of coal. Det kan vi godt. Vi skal også bruge den til den der angel ring. Hvor mange var det, vi skulle bruge til den? Det kan jeg ikke huske. Der skal vi bruge 4. Så vi skal i hvert fald have 5-6 stykker med op. Jeg har en anden ting, jeg lige vil teste. Løbe. Fordi der er langt op i de her stier her, og jeg ved faktisk ikke, hvis jeg nu laver et crafting, sådan et der, og så vil vi lige smide det der ind, og det der, det skal vi gemme på. Det eneste, jeg behøver at gemme på, det er jo de ting, som jeg ikke kan tage ud af den her. Så hvis nu tager en crafting dem, så stiller herover, og så, jeg skal lige bruge couple de her. Fordi hvis jeg nu kunne tage dem her, og lave en ny portal hernede. Jeg ved godt, det er lidt farligt, fordi jeg ved ikke, hvor vi kommer ud hen, om vi kommer ud hjemme i vores egen base, eller om jeg skal op og bruge den her, det ved jeg ikke. Men jeg tænker, det kunne være, at vi bare kommer hjem, og så jeg bare kan gå igennem og komme ud der, og så komme ud hernede. Men lad os prøve at se, hvad der sker. Lige spise. Sådan. Og så lad os se, hvor vi kommer hen. Fordi hvis nu kunne komme hjem på den her måde, så er det hurtigere, at skulle kravle op af... What? Okay, i det mindste, så kom jeg ud her. Hvorfor kom jeg ud oven på den der? Det er godt nok lidt farligt, det her, synes jeg. Nå, men det var da en hurtigere måde at komme hjem på. Okay. Så vil jeg lige... hvordan går det med den her? Er den... Den kører lige så stille. Okay, det kan vi så automatisere det her på en eller anden måde. Igen, hvis I ved, hvordan... Om der er nogle ledninger, sådan så jeg kan trække, du ved, strømkabler på en eller anden måde, det ville være fedt. Fordi det her, det er noget værre bøvl. Ja, okay. Lad os prøve at lave sådan en resonator her. Jeg kan ikke huske, hvordan er det, den får strøm? Er det ikke noget med, at jeg skal dreje på et håndtag? Ja, den skal bruge grid power. Så skal vi lave en manual mill ting. Manual. Den her. Okay, og den skal bruge polished stone, som er... Okay, det kan jeg godt huske. Heroppe. Så vi skal bruge den her, den sidste af dem. Okay. Jeg må ned og hente nogle flere, i stedet for at skal lave dem. Det er noget værd bøvl. Så skulle vi have stone brick. Det er ikke sådan, man staver til brick. Og redstone. Og hvad var det mere? Wood. Plank. Sådan. Så skulle vi gøre sådan her. Så får vi polished stone. Og så kan vi lave den der. Så skal vi lige lave... Så man har ikke nogen redstone. Der, sådan. Det var noget værre bøvl. Lav den der. Har den nogen værdi? Det har den. Så kan vi bare lære den ind i det der ME-system. Okay. Den kan vi så stille herhen. Bob. Og så kan jeg holde højre klik nede på den her. Og så drejer den der rundt. Og herinde i den her resonator, der skulle vi bruge... Det var for at lave de der upgrades. Speed upgrades. Altså, der skal vi have de her upgrade base, og det er pressure plates i en resonator. Okay, så vi skal have gold. Sådan. Og så kan vi lige lave dem om pressure plates. Det er dyrt, men nogle gange så skal man jo... Sådan. Og så bruger den det GP, vi har genereret. Og her kan jeg så højre klik, og nu kan... I kan høre, jeg klapper, det vil sige, jeg skal ikke holde højre knap nede. Så jeg kan højreklikke, og så kan jeg bare blive stående her, og så genererer den dem her. Og dem her kan vi så bruge til at lave de forskellige upgrades. Upgrade stack, upgrade mining,
Men den her speed upgrade, og jeg vil se, om den ikke duer sammen med... se, vi skal have et gold, mere gold. Tager bare en af dem der. Og så tager vi det redstone. Sådan. Nu skal vi skille den der. Og så se, om vi kan lave en af de her upgrades. Kan jeg så smide den ind i den her? Upgrade. Hvor mange har vi lavet? Den der, den kører stadigvæk. Okay, det ved jeg ikke, hvorfor den gør. Kan vi lave flere? Hvad mangler vi? Vi mangler redstone. Hallo? Redstone. Sådan. Upgrade. Jeg mener, man kan putte 4 i hver maskine for at speede dem op. Så hvis jeg putter ind... 5 kan jeg putte i den her. Okay. Max upgrades 20. Det står lige derovre til højre. Increase speed of operation. Max upgrades 20. Power panel til level 5. Så bruger den mere GP. Hvad? Oh, den er færdig. Nice. Det er da cool det her. Herovre der har vi de der ting, der skal smeltes. Og så kan vi sælge de der andre ting. Okay, jamen det er jo cool nok. Så kan vi få noget GP på den her måde. I hvert fald, eller ikke GP. Vi kan få nogle polystone, det kan vi også godt lære. Sådan. Så kan vi få noget EMC-værdi, fordi vi har ikke helt nok til at lave det andet. Og I kan se, selvom den har stået i lang tid, så har vi kun fået de der støvler. Jeg går ud fra det, fordi jeg ikke har lært den her inden at smide støvlerne ud endnu. Lad os se. Det har vi ikke, okay. Vi skal skynde os putte den tilbage, for ellers smider den bare alle vores værdifulde ting ud. Ja, se, nu smider den noget af det her ud. Okay. Men nu kan være, det her det er meget nemmere. Før der var den fyldt med buer i løbet af ingen tid. Så det har hjulpet. Smidt på sporet, så vi har samlet op. Den her, vi kan lave en masse upgrades her. For de her maskiner til at gøre hurtigere. Jeg ser, den er allerede færdig med det der. Cool. Hvad skal vi ellers prøve at smide? Copper. Do the copper stuff. Okay. Den bruger mere GP. Jeg ved ikke, hvorfor det står, den bruger GP. Grid power. Det her, det er ikke grid power. Det her, det er power drain 5. Så den skal både bruge GP og RF, eller hvordan? Det har jeg ingen anelse om. Det må jeg prøve at rode med ind til næste gang, og så finder vi ud af det sammen. Jeg samler XP op. Okay. Men jeg vil stoppe for nu. Det var fedt, vi kom til Deep Dark. Vi kunne gå i gang med at lave nogle af de her ting. Vi har fået gjort opsamlingssystemet meget bedre derovre. Så kan vi arbejde videre på den der ring næste gang, så skal vi i gang med Britannia. Det glæder jeg mig til. Men det er jo sådan, det er. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej!